Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn det er Ana, og hvis ikke du allerede følger mig, så synes jeg helt klart, at du skal gøre det. Like den video og så klokken til, så du får en notifikation hver gang jeg skal ligge, hvad? Hver gang jeg lægger en ny video op, det er det jeg prøver at sige. Okay. I dag der er det fredag, og det betyder at det er fredagshesten, og ja, I kan desværre se hvem der står ved siden af mig. Hvor er du heldig. I dag skal Gurk vælge den sidste hest til mig. Jamen, jeg overvejede faktisk at kunne donere i går. Jeg fik bare ikke gjort. Nej, det er faktisk lidt heldigt. Nå. Vi mangler også lige PP, jo. Nå, ja, for søren da. Okay. Nå. Ja. Det er jo bare minimier. Ja, for... Ej, det bliver ikke godt. Jamen, hvor skal vi hen? Hvad skal vi? Skal jeg græde? Skal jeg grine? Vældale. Ja. Okay, ja, så enten... Enten så er det en prank, at vi skal herover, eller så giver du mig en grim magisk kist, eller så hvad hulen er, der er jo ikke grim. Er der magisk kiste derovre? Ja, ja. Nå, gud. Du ved dem der, man kan få fra de der lysopgaver. Er de her? Ja, du er nok bare ikke unlocket med nu. Men der er der gode heste herover. Wow, ja. Yeah. En adener. Vi er klar til at se, hvad vi skal have her, om det er en prank. Jeg føler ikke, vi skal være her. Eller så giver du mig en fjordhest og smadrer den. Ja, det kunne du godt finde på, faktisk. Fjordhest med lang mane? Jamen, det kunne du godt finde på. Jeg mangler jo kun en af dem. Ved du godt det? Nej. Nå. Hvad er det for en? Det er nummer 3. Den blegpisen. Gud, den er også skræmt. Nå, jeg kan godt lide den. Nej, så skulle du ikke have den. Nå. Du er så sød. Du er så dejlig. Ja, lad os smutte. Lad os smutte videre. Jeg vidste, vi ikke skulle være her. Nej. Jamen, hvor skal vi så hen og spændende sager? Ja, vi skulle lige derover, men vi skal til Starshine Range. Starshine Range? Okay, det er sikkert også en prank. Okay, jamen, Gurk, lad os se, om der er noget her, skal jeg. Jeg føler, du trigger mig. Jeg tror ikke, jeg skal have noget her, men lad os se, hvad du finder på. American Saddle Breed. Jeg ejer ikke nogen af dem, faktisk. Er du ikke? Mm-mm. Nå. Det er en fejl. Hvilken kan du mindst lide? Er dem her? Ja. Yeah. Jeg tror bedst, jeg kan... Det er faktisk lidt funny. Jeg tror bedst, jeg kan lide nummer 2. Ja. Yeah, normalt vil jeg synes, den er vildt grim. Men jeg ved ikke, jeg føler, den passer godt til rasen. Den er flot, den her. Og jeg kan faktisk også godt lide den der hvide, helt hvide hest med pletter. Med pletter? Hvilken er der pletter på? Det er nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nå. Ja. Og så den ved siden af, det er nok den... Jeg ved faktisk ikke, hvad for en jeg mindst kan lide. Jeg synes, de er alle sammen faktisk ret cute. Jeg tror ikke, jeg kan vælge en, jeg synes, der er mindst. Nej. Jeg føler sådan... Den sidste, den ser lidt sådan ud, som om at den sådan er en gammel coat. Ja, måske. Det ser lidt gammel ud. Sammen det ser med bare den, basic ud. Ja, præcis. Sammen med den lidt... nummer 4, den ser også lidt gammel ud i coaten. Den skinner meget på en eller anden måde. Ja, det er rigtigt. Men sådan generelt, så synes jeg, de er ret cute, alle farverne. Ja, ja. Altså, jeg kan bedst lide den femte, tror jeg. Den der er helt god. Og den er også cute. Og den der hvide en er også cute. Ja, præcis. Ja. Men det er ikke sådan, jeg skal have. Nej. Nej. Det vidste jeg. Ja. Skal vi til Marlis? Ja. Vi skal til Marlis. Mm. Se, det kan jeg bedre tro på det her, at vi skal have en hest derfra. Men så alligevel ikke, fordi de er jo billige. Ja, præcis. Vi skal helst have en, der er mega dyr. Ja, det er jo det. Så jeg føler, at du pranker mig en gang mere, inden vi skal det rigtige sted hen. Men lad os se, om jeg tager fejl, eller om jeg kender dig lidt for godt. Ja, nu må vi se. Det må vi jo faktisk lige se. Det bliver spændende det her. Ja. Hvad der er herovre? Jeg kan ikke engang huske, hvad der er sådan herinde. Vi følger bare efter dig og ser, hvad du byder os. Tadala. Ja, føj. Fy far. Nej, men jeg løb ind i hegnet. Nå, ja, jeg troede, det var hesten, vi sagde ad til. En shire? Nej, jeg kan huske ikke, jeg synes, de var lidt cute. Men... Jamen, jeg synes, de er meget søde. Nej. En friser herovre. Vi går videre. En mustang. Jeg føler altså ikke, du giver mig en hest her. Gør du det? Det gør du. Ikke. Nummer 2 inde i friseren. Den der røde en. Mener du det? Nej, det gør ikke. Jo, kom så. Er det det, jeg skal have? Ja, og den skal have rosenknopper. Mener du, jeg skal have den her? Ja. Du mener ikke, den skal have rosenknopper, vel? Jo. Okay, og det er den, jeg skal have? Ja. Okay, så tilpasser jeg køber. Hvad skal den hedde? Nej, det er ikke den. Men, okay. Jeg tænkte nok. Ja. Hvor er den grim, seriøst.
Ja, det er nemlig ikke grim. Men jeg blev sådan lidt glad over, at den kun kostede 500 starcoins, så jeg var sådan... Jamen, så kunne jeg bare være et virkelig dyrt sæt, jo. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, men det gør du jo lige meget hvad. Nå, vi skal til Fort Pinta. Fort Pinta, hvad hulen er der? Der er de der magiske nogen, dem har jeg jo faktisk ikke nogen af. Hvad? Nå, det kan jeg godt fornemme. Det var ikke, det skulle ikke være det. Nej. Der er haflinger herovre. Jeg mangler stadig en haflinger. Gør jeg ikke det? Eller jo. Gør jeg det? Gør jeg det? Mm. Jeg kan ikke huske, hvilken en det er, du mangler. Nej, jeg mangler faktisk to. Tre? Nå, gør det. Jeg mangler tre. Mangler du tre? Jeg mangler tre. Så har du jo kun de flotte tilbage. Ja, det har jeg nemlig. Så skal vi kaste sådan en. Ved du hvad, vi skal tilbage til hestemangel. Hvis jeg skal have den der en, ikke? Fy for fanden. Den er simpelthen så grim. Ja, fy faren. Jeg var lige sådan glad for, at vi gik væk fra den. Og så går vi bare tilbage til den. Jeg håber ikke, det er den, jeg skal. Hvis du vil være virkelig ægte sød, ikke? Det er jeg ikke. Jeg var sød sidste gang. Det er rigtigt. Du kan bare sidde igen, du ikke. Altså, nej, så vil jeg bare godt sige, at jeg elsker Jovik Pony. Nej. Nå, det vil jeg bare gerne sige, så. Nej. Ingen araber. Ej, smuk sagt. Ej, stop. Er det du det, jeg skal? Du laver sjov, ikke? Nej. Den skal du have. Er det den røde, jeg skal have? Ja, med rosenknapper. Den får sådan en kort mag, eller kort hale. Halsen, den er bare grim. Okay, jamen, hvad skal den hedde? Den skal hedde... Altså, vi skal jo køre lidt videre med den her dog-familie. Ej, det skal vi bare ikke. Det skal vi da i hvert fald. Oh. Så skal vi prøve med noget dog mother, måske? Ej. Dog mother. Ja, dog mother. Jamen, jeg gætter på, at det er en hoppe. Ja, selvfølgelig. Hvad køn er den? Og den skal bare for evigt, fordi du skal have den for evigt. Mm. Dog mother, er du seriøs? Mm. Okay, men skal jeg bare købe den så? Ja, yeah, let's go. Og det er den, jeg skal have? Ja. Piffer, piffer. Jamen, jeg har købt den nu. Hej. Hej, hvorfor? Jeg ved altså ikke lige helt. Hvordan står den? Ej, hvor er den grimme rosenklubber. Ja, den er. Nå, ja, vi skal jo lade sætte os, desværre. Ja. Ja. Vi skal følge bare lige global. Det skal vi da i hvert fald. Jeg håber... Hey, der er alt det nye udstyr! Ja. Det måtte jeg ikke se sidste gang. Ej, det er cute. Ja. Nå, ja, det er ikke det, jeg skal have. Nå, hvad skal jeg have? Hold i vent. Vi skal under rød. Ind under røg. Ind under røg. Så skal vi have den der stribede naturtippe. Okay, så skal den have sadelunderlæg, kan jeg godt høre. Ja, sadelunderlæg, sorry. Hvordan ser den ud? Den er sådan, der er striber på. Ja, jeg har fundet den. Stribede naturtippe, ja. Ja, præcis. Så skal vi have nogle sadler. Mm, ja. Vi har noget pink. Gurke. Ja. Det er mit navn. Nu skal vi finde den. Det er den her. Det er den, der hedder Luxus Forårssædel i pink. Den er møg pink. Hvordan ser den ud? Den er bare pink. Den er skrigpink. Ej, den ejer jeg allerede. Den er virkelig grim. Det er sådan en rigtig Barbie-sædel. Jeg gør lige min Wales Pony her den på. Nej. Jo. Frivilligt. Ja. Nej. Ja, hvad skal jeg med her? Så skal vi ind under hovedtøj og ind under grøn. Ja, ej, hold nu op. Nu skal jeg se. Skal vi nogen eller grøn? Nej. Nej. Ja, vi skal nogen gul. Gul? Det kunne vi godt. Vi kunne godt se nogen gul. Altså en beige gul? Beige gul, nej. Jo. Nej, skal vi se noget rigtig klam gul? Ja, okay. Gult Jarla hovedtøj. Til 85. Gurke! Jeg synes, det er flot. Føje. Ej, det er virkelig lækkert, det der. Altså, det er virkelig smukt. Altså, hvis nu der havde været base school, havde det passet til underlaget. Men det er det ikke. Nej, det kan jeg godt se. Så skal vi have noget blå i dekorationer. Mm. Så skal vi finde nogle gamasher til dig. Jeg kan vildt godt lide det nye sæt. Det var mega random. Ja, det er ret cute. Nå, hvad siger du, jeg skal have? Du skal have dem til dem, der hedder kaptajn. Jeg kan ikke tale. Kold, hvad det er lige meget. Et eller noget COTLTS, ja. Sejludstyr, skamasher eller sådan noget. Nej, uks. Uks, et eller andet. Dux. Sejldux, skamasher. De står til 115. What? Ja. Stark L.
De er grimme. Kaptajn Kold sejlduksgamasjer. Hmm? Ja. Ja, så skal vi have et, hvad hedder det? Noget til hovedet, den der ting. Sådan en sløjfe. Ja, præcis. Så skal vi have den, der er her. Det er den der præmiebånd til hesten. Den koster 110, og så er den sådan lidt skrigelilla. Okay, så der skal lige noget lilla. Ja, lilla. Ja. Og så siger du 110? Ja. Ja, præmiebånd til hesten. Ja. Ja. Ja, præcis. Ja. Så skal vi ind under orange. Ja. Nej, det, jo, det skal vi. Nej, det skal vi ikke. Er der noget grimt? Nej. Grøn. Ja, vi tager noget under grøn. Så skal du ind under grøn. Grøn. Præcis. Så skal vi have den, der hedder... Bum, bum, bum. Jeg gætter næsten på, hvad for en der er, du giver mig. Det er den her. Det er den, der hedder halesløjfe. Den er 99. Ja, ja, det er også den, jeg havde valgt, fordi jeg vidste, du ville tage den dyre af dem. Ja. Ja, jamen, var det outfittet? Det var outfittet. Er det ikke flot? Det er godt nok dyrt. Det er virkelig dyrt. Hold da kæft. Ja. Det var slet. Jeg køber det bare lige. Ja. Tak, Gurke. Ja, men det var selvfølgelig... Altså, selvfølgelig... Jamen, er du klar? Jeg er klar. Altså, gamasjen og hovedtøjet, det passer jo sådan nogenlunde sammen. Altså, hvis det bare så sådan her ud, så ville det være ok. Nej. Underlaget, det kunne have været grimmere, det er okay. Ja, det var dyrt. Så kommer sadlen. Og så de to flotte sløjfer til. Ej, hvor den flot. Så her har vi the final look. Dogma, det. Hvorfor vil I altid være så ledet mod mig? I ved jo godt, jeg gider ride det her lort. Nej, men det er sjovt. Du skal jo træne den. Aldrig nogensinde i mit liv skal jeg træne jo, den her. Du skal jo træne alle dine grimme heste. Ja, men i det tempo, jeg køber heste, så kommer jeg ikke til at træne den her. No. Ja. Ja, næste gang, så skal jeg, når jeg træner alle mine grimme heste, så skal jeg træne Kalle. Ja. Ja. Prøv at se den. Men ikke det her. Prøv at se. I og med, du vælger en sød heste, så vil jeg gerne ride den. Jeg vil gerne snakke om den. Det her, den skal bare gemmes væk i skuffen. Den er flot, og den har været dyr. Altså, den hesten ikke har været dyr, men det er sættet, der har været dyr. Altså, det sættet har jo nærmest været dyrere end hesten. Ja, det har det så. Mm. Ja. Det synes, det er flot. Jamen, Agurk, jeg siger bibidi-bob dig. Ej. Jeg siger selvfølgelig tak, fordi du ville vælge en flot mor til mig, til familien. Ja, men jeg synes, den er virkelig lækker. Vi er nødt til at lave en eller anden stamtræsfortælling på et tidspunkt, når vi... Ja. Og vi har fået købt nogle flere. Ja, nej. Ja. Ej, det er så ordentligt det her. Så er vi nødt til at lave en stamtræ. Hvem er mor? Hvem startede hele generationen? Og så kører vi ellers bare nedad. Ja, tak. Fedt. Ja. Det burde du næsten. Det burde jeg næsten. Skriv i kommentaren, hvis jeg så gør det. Jamen, Gurke, jeg vil sige tak, fordi du har valgt det her eksemplar til mig. Og så vil jeg hoppe ud og se dens mega hotte gangarter. Ja, selvfølgelig. Ja. See you. Jamen, farvel og tak for nu. Jamen, vi er ved at være klar til at se den her dejlige Dog Mothers gangarter. Den er eddermame grim. Men lad os lige få den level 2 inden, bare fordi så har vi da trænet den lidt, og så skal vi heller ikke... Ej, vil du godt lade være? Så skal vi vist heller ikke gøre mere med den bagefter. Så lad os lige få ordnet den, og så er vi altså ellers klar til at tjekke dens gangarter ud. Okay, sådan der. Fantastisk. Lad os se. Når den står her i parade, så står den egentlig meget fint. Den her hale, den er godt nok kort. Hold da helt magle, mand, den er kort. Nå, den står på et ben. Den er bare mærkelig. Ja, tak. Lad os se den sparke. Så ved man altså bare, at det er en gammel hest, når den gør sådan her. Hvorfor kigger den tilbage, når den bakker? Den skal lige kigge. Er jeg bare ind i noget? Hvad foregår der? Hvad foregår der? Den er simpelthen... Prøv lige dyrk den. Prøv lige at se et side-eye, den laver. Den kigger jo op på rytteren. Nej, hvor er det ægte sindssygt. Prøv lige at se. Den er bare sådan helt, what you doing? Hvad laver du med mig? Den er virkelig sådan en side-eye. Hold da op, mand. Det er lidt crazy, hvordan den kan kigge om på en. Okay, hej, creepy, stop. Okay, vi kan ikke lide den bakke. Det er det, vi konkluderer. Lad os se den style. Jeg ved ikke engang, om jeg har lyst til at trykke X, men lad os gøre det. Hatadadada. Hold da op, yes. Animationen til rytteren passer helt sikkert ikke til den her hest. Jeg ved ikke, hvad der foregår med tøjlerne, hvad der foregår med hovedet på den, hvad der foregår med... Ja, jeg ved ikke noget. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide hesten. Jeg kan ikke lide noget ved det her dog mother. Okay, lad os tage en lille skridtur på den. Den skridt, det er faktisk ok. Det, der er ikke noget hate her, så det er accepteret. Den trav, det er egentlig også accepteret. Den har altså haft nogle pæne gangarter. Der er ikke noget hate her. Den går lidt sjovt med hovedet, men altså selve sådan trav,
København, den er sådan ok, især i forhold til, at det er en gammel hest. Lad os sætte den lidt frem i tempoet. Det er egentlig også ganske ok. Altså, den er helt klart stivbenet, men det er en gammel hest, så det bærer vi sådan lidt over med. Lidt hurtig galop, den er faktisk også ok. Der synes jeg faktisk, der er et eller andet, der fungerer godt. Jeg kan godt lide den her. Hun sidder lidt sjov rytteren, men hun er jo også tilpasset de nye heste, så det er okay. Fuld galop. Jeg ved ikke, hvad der foregår her. Det ser helt vildt fake ud. Rytteren sidder og bliver kastet rundt. Hun sidder ikke rigtig fast. Det ser meget dukkeagtigt ud. Det ligner bare, at hun er sat på som en eller anden duk, og hun så bliver kastet rundt med overkroppen og sådan kroppen. Så det ser lidt funny ud. Det ligner ægte, hun bare en dukke. Kan I godt se, hvad jeg mener? Hun ligner en dukke, der sådan sidder på. Jeg ved ikke, om det giver mening. Nå, lad os se den springe en gang. Den spring, den trækker hovedet sådan helt ind. Det ligner sådan lidt, at... det ved jeg ikke, hvad det ligner. Det ser lidt sjovt ud i hvert fald, at den sådan trækker hovedet helt ind. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt i den animation, da man lavede det. Men et eller andet er der gået galt. Nå, vi skal have den sidste, og jeg har virkelig ikke lyst til at trykke på X. Men vi skal selvfølgelig se den sprams, og jeg ved bare, at jeg hader den. Jeg mener, det er det præcis det som haflinger, og det er det grimmeste. Lad os se det. Ja, tak. Det er, hvor den vrider hele kroppen. Den er bare sådan, helt vildt dramatisk. Og man er sådan, okay, Jesus, kan du lige slappe af, hvis det løg i sovs? Så den kan jeg absolut ikke lide. Hvorfor åbner den også munden på den måde? Prøv lige at dyrke dens mund. Den er bare sådan helt... prøv lige at kigge på dens mund. Den er jo bare sådan helt... Ej, hvor er den grim. Altså, hvad foregår? Og så dens mund... Nej. Og den har ikke øjne, og nej. Altså, hvad er det her? Prøv lige at kigge. Hvad er det her? Jeg ved det simpelthen ikke. Der er ikke noget godt ved den her dog mother. Fy for fucker. Fedt, vi har fået Dog Mother som en del af min stald. Det er jeg tilsyneladende ikke glad for. Det kan I måske høre på mig, I don't know. Men vi siger bare pænt nej tak herfra. Så den skal bare ind i skabet og stå, og så tager vi den aldrig frem igen. Nå, men der er egentlig ikke så meget mere for den her video. Nu har vi så simpelthen fået valgt en hest af Agurk. Og Agurks klub skal jo også vælge en hest til mig meget snart, som I jo hørte Agurk sige. Og det er jeg godt nok spændt på. Jeg frygter, at det bliver en hest mere af den her slags, der kommer. Man kan jo have lov at håbe på, at det måske er klubhesten, men jeg tvivler, fordi det er Agurk og Agurks små mini-mennesker. yes. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gav os med. Husk like, subscribe og så klokken til, så du får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.